Lige om lidt, så er det juleaften. Sådan har jeg det i hvert fald. Der er ikke så lang tid til. Og det vi har kigget på, det er at lave lidt forskellige julepynt til juletræet ud af naturting. Vi har jo englen. Den synes jeg er super, super sød at hænge på juletræet. Hun ser simpelthen så fin ud, når hun kommer op og hænger der. Og også når de små lys på juletræet fanger glitteret, der er i hendes skørt. En anden ting, jeg har lavet, som jeg egentlig selv er ret begejstret for, jeg var ude at holde kursus, hvor der var en ung pige, der lavede et juletræ i kanel. Så den har jeg simpelthen været inde og kopiere. Hun lavede en på pind, men nu har jeg lavet en, der kan hænges op. Og det er simpelthen bare kanelstykkerne og så en limpistol. Og så lægger I dem og limer dem ind i hinanden. Og så har jeg givet den en stamme heromme bagved, det vil sige, det er en af de her kanelstykker, der ligger inde bagved. Og der har jeg kørt tråden igennem, det vil sige, de er hule. Så har jeg kørt tråden igennem, så jeg laver et ophæng. Og så har jeg pyntet med en fin stjerne. I år skal alt jo være kobber, og det her det er en nem måde at komme til kobber, kan man sige, ved at der er lidt kobberglitter på. Så har jeg lavet en anden hyggelig ting, og det er også en limpistol. Nu skal jeg nok vise noget lige om lidt, hvor man ikke skal bruge en limpistol, for det er ikke sikkert, at de alle sammen har sådan en her. Det er fordi, nu har jeg lavet en masse kogler, der kan hænges op. Og så har jeg den uknækkede mandel, den synes jeg simpelthen er så smuk. Så jeg tænkte, man må kunne lave en kogle ud af mandler. Så det har jeg gjort der. Den måde, jeg har lavet den på, det er også det rent limpistol. Det vil sige, I starter med en mandel hernede i bunden, der kan I se, der er den nederste, som vender ned efter. Så lægger I mandlen op her, og så tager I jeres limpistol og kører på. Og så sætter I simpelthen mandler hele vejen rundt. Så bygger I den første der. Så det er faktisk meget, meget hyggeligt arbejde, og I skal bare passe på, at I ikke lige lim, altså at I ikke rammer limpistolen. Fordi den er frygtelig varm. Og så kører I lystigt derudad, så I kan jo lave lige præcis, hvor stor I har lyst til, at jeres kogle skal være. Og så kører I den første kreds, den næste kreds, og så bliver I ved, indtil I kommer helt op i toppen. Der har jeg så taget en lille mandel, der har fået silkebånd rundt om maven, og limet først på indersiden, og så har jeg limet den på som top. Og så kan I hænge den op. Jeg synes jo, den her i samspil med koglerne er rigtig, rigtig sødt. Nu har jeg en meget, meget fin, stor fransk kogle her, som også har fået ophæng, og så har den fået lidt guldstøv på sig. Den måde, I går ind og laver den, det er, I går ind og tager en kogle. Det her, det er en lille fyrkogle. Så kører I tråden ind imellem skællene, samler den og binder en knude. Så går I op og tager en lille fyrspids, eller græn, eller hvad I har af grønt buksbom, er også rigtig fint at sætte på. Sætter den rundt om snoren, og lige tvinder den en gang. Sådan der. Hvis I ikke har den måde, jeg sætter glitteret på, det er, at jeg bruger noget, der hedder en limspray. Men I kan altså også blande trælim med en lille smule vand, pensle det på, og så drysse jeres støv på. Og når så trælim, den er kridhvid, men når den tørrer, så forsvinder den. Det vil sige, at den bliver helt gennemsigtig. Så I kan sagtens bare bruge helt almindelig trælim, som I køber i Silvan. Og så kan I lave nogle små sløjfer, som I kan sætte på. Og den måde kan I gå ind og pynte jeres lille kogle. Jeg synes, det ser så sødt ud på juletræet, at der hænger små kogler rundt omkring. Der er rigtig mange, der har spurgt på englen. Så nu viser vi lige hurtigt, hvordan man laver englen. Nu skal I bare se. I kan jo, som I kan se, så har jeg lavet englen her. Det er en lotuskapsel. Det vil sige, det er sådan en der, jeg har brugt som bund. Fordi jeg synes, skørtet det er rigtig fint på den måde. Så har jeg jo kvæg igen, at det er kover, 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 kover. Så har jeg lavet en lille engel, som har proteaskørt og har fået kover på kanten. Og ellers er den lille, I så før, som er græs. Men I kan faktisk også lave ud af små fyrspidser. Og dem kan I finde mange steder udenfor. Og så får hun det lille skørt i fyr. Det er faktisk også rigtig, rigtig sødt. Der kan I også vælge lige at dyppe spidserne hernede i trælim, og så dyppe den ned i noget glitter, så får hun sådan en fin lille glitterkant dernede. Men den måde, I går ind og gør det, det er, at I skal finde en perle, som I bruger som hoved, og den sætter I op på hendes krop. Og så går I ind og kører vindseltrådet på. Og så kan I give hende lige præcis den størrelse, I gerne vil have. Og når I har gjort det, sådan der, så
laver I vinger. Det vil sige, I kører den rundt om pegefingeren og lillefingeren og laver et 8-tal. Jeg synes, det er meget pænt, når hun har 4 tråde på hver side. Det synes jeg er sådan en fin størrelse. Så samler I den ned der. Kører den rundt om der. Sådan. Og så sætter I den på hendes krop. Sådan der. Så laver I den lille glorie. Så tager I et stykke her. Og så kører I den rundt om lillefingeren. Og lige tvinder den rundt om sig selv der. Sådan der. Og lige går ind og retter den, så den bliver rund. Vipper den ned. Sådan der. Og så kører I den rundt om hendes nakke. Så gloren sidder der. Og så folder I vingerne ud. Og så har I en lille engel. Og der kan I se hende herovre. Der har hun så også lige fået lidt lim nede på bunden af skørtet. Og små stjerner. Så nu er det bare at finde alle jeres værktøj frem. Og finde, hvad I kan finde ud i naturen, og hvad I har i gemmerne. Og få lavet lidt julepynt, så jeres juletræ kan blive helt specielt. Kan I have en dejlig jul, og kom godt ind i det nye år.